Hallo og velkommen til sådan en lille video her. I dag der spiller vi sammen med Sergi, Jesper og Isko. Og jeg joinede dem lidt sent, fordi at de har spillet med Bims inden. De er ved at klare sådan noget med de der de her challenges til den her Builderbrella. Og den havde jeg allerede lavet, så derfor kunne jeg ikke lige være med. Det er lidt ærgerligt. Men så skrev Bims, og så joinede jeg, og så spillede vi bare helt normalt. Og det var faktisk meget gode games. Lidt mærkelige games også, men udmærket. Så det får jeg nogle clips af her. Hvad er det sådan, får man sådan en intro? Hvorfor får man en intro? Hey, han kan snakke, what the? Nå, ja, det må jeg høre en gang. Så. Der er kæmpe jeg her. Ja, det var en jeg. Ja, det var. Fuck, de er nogle nades. Der var en, der døde der. Giv mig et hjerte. Der var en, der døde. Shaker lige. Er det også en AI? Det tror jeg. Ja, det er bare AI's helt bundet. Der er en del AI's, ja. Der er en, der bygger. Der er en oppe på taget der. Ja. En dejlig lobby. Ja, det der er det spillet. Prøv at fortælle mig et eller andet. Jeg lige de øjnene og så. Jeg ved ikke lige. Ja, vi havde også en tidligere, der var. Nå, okay. Sport, what? Pas på! What? Tag den også! Nej! Det er syv satan, har du gang i mig. Ej, hvad er det for noget? Jeg tror faktisk, med det kan betale sig at bruge en harpoon som shotgun end en attack. Er det harpoonspatten vi på? Altså, det er min shotgun lige nu. Så der ligger en attack ved siden, og den gider jeg ikke. Så det bliver den her, det er min. Det er min shotgun. Jeg hjælper Isko, han har armet ud igen. Åh, så rammer han bare mig. Jeg har rammet mig før. Han er 1-1. Men det er ikke. Sikker. Jeg sikker mig. Oh. Jo, måske jeg får lov. Ah, nej, det gør jeg ikke. Nå, jeg nakkede ham simpelthen med min shotgun. Godt lavet. Nej, det er en shotgun, Isko. Nu kommer Grapple. Ja, det er en for det. Der er krat i med din Jonsi. Oh. Luk mig ind, Jonsi. Joink. Så nakker jeg en person, og så tager jeg pindebar. Ja. Ud for ham. Ja. Han er her på, eller han shotgun, undskyld. Sådan, kørende shotgun med igen. Han løber væk. Det kan ikke have lov til. Jeg sender mig ind. Det gør jeg ikke. Jeg sender mig helvedes, det gør jeg. Jeg har ikke flere shotgun skud. Jeg har ikke flere shotgun skud. Nej. Ja, men det er uheldigt. Jeg skal lige have fundet en ny shotgun. Isko, og han løber. Okay. Jeg ser launch her så. Bare lige for at komme sidste stykke ind. Der er tre. Det er lidt uheldigt. Det er lige meget. Jeg fløj bare lige op i bladene. Ja, det gør jeg også. Jeg skulle lige se, at det var tre. Jeg er over i på sniper. Jeg er derude her. Der står en ude i zonen. Han står bare sniper ude i zonen. Hvad laver han? Ja, man er nugt. Nice. Han bliver bare ved med at stå derude og skyde. Mhm. Han har haft sådan 12 floppers. Hvis det kan gøre det. Jeg ramte ham. Åh, double crack. Det er ikke ham der. Han er virkelig 1 HP. Jonesy har 1 HP. Åh, der er en sat på. Nugt. Nok en. Okay. Jeg stod sådan der med kæmpe. Jeg blev laseret af en. Ja, ham der. Han er kongeblom. Han er død. Åh. Oh my god, jeg styrte noget. Nej. Åh nej, jeg dør. Det er simpelthen mig, der bygger. Det er jo helt... Ej, nej! Jeg er ikke blevet mat. Nej. Det er ikke sådan, det skulle gå. På det her lidt risk, men... Du får masser med det kulde. Så det bare fyre en grenade, den rigtig var... Okay. Skud den her. Ej, det kan godt være fyrt af dig. Oh my god. Ah, synes jeg også, vi stiller dig i den forkerte tid af bomben. Jeg var lige kommet over. Ja, så stiller du dig på. Ej, det er jo heldigt. Jeg ved sgu ikke, at du har sådan en der. Og bare, weather station på laseren. Ja. Var det ikke? Jo. Hvis bare du havde en teammate. Isko, hvad laver du så i stormen? Ja. Det var godt, det var kønnet, der kom i den der bil. Ja, kom her. Han er ramt hvid. Er knocked. Wait, nakker jeg dig? Nej, men jo. Ej, det er jo helt lidt sådan noget. Han er død. Nice. I got you, Isko. Og i din spirit, så lad være med at bygge. Skulle du være en muted motherfucker? Åh, nej. Åh, nej. Skal vi lige skal vi lige ind på de andre? Okay, let's go. Altså, I skulle hvor er Jesper henne? Jeg tænkte sgu ikke, at Sarki havde været med herovre. Sarki, han har helt sikkert fuld skjold. Der er en overraskende top på taget. Jesper elsker mig.
Jeg elsker også dig. Værsgo, Jesper. Nej. Det er ikke, fordi jeg havde splashes der. Nå. Dem bruger hvor Isco. Hvor så er der? Sådan der. Og, nå, sådan. Har du flere? Nej. Okay, så bliver jeg bare rød med en. Jeg har 0 våben, så det er perfekt her. Der er lige til formdelen der. Lukken blæser, 2 sikker. Hvis du går i fight, så bliver jeg siddende i bilen. Okay. Jeg har sikker på. Okay. Så er jeg tilbage. Det var hurtigt. Ja. Du kan ikke klippe en kæmpe episk fight, Jesper. Ja, det var en mega episk fight, det var ikke. Ej. Jeg så også lige en skøjt med en bøde. Er han skøjte på en CSA'er? Det er Hvad sker, hvis du har pun og mig, Isco, mens I sidder her? Rører jeg så ud over? Okay, det kan du måske ikke. Ah, okay. Åh, bedre bygning. Ned til hjertet! Han er ingen idé, om du tager hans bagvæg. Nope. Han er cracked. Ingen match tilbage. Oh, okay, jeg crackede den ene, men der var to lige pludselig. Så står der stadig på tomme af bygningen. Åh. Oh. Hvorhen? Og der! Nå, vi ser lige. De andre løber herovre. Du. De har skjold, det er nok du. Du. Der er også nogle hernede. Du. Jeg henter jer en helikopter her lige om lidt. Du. Det bliver super fedt. Du. Skal vi stoppe den der? Burde vi nok også stoppe den. 12. Åh, der er den. Okay. Ja. Ja. Har I set rygterne fra næste battle pass? Eller sæson ting? De har selv tweetet det. Ja, men også bare, det er vist noget med, at næsten alle skinsene bliver Marvel karakterer. Har du ikke taget din egen glider på endnu? Jeg glemmer det hele tiden! En lama. En lama. Okay, en lama, okay. Så er det i år. Okay, jeg vil lige have min lama. Ej, sej! Det bliver nok en. Da er det, vi lige splitter. Som der må du nok lige lære at lande lidt bedre med en glider. Vi skulle skåre. Hvordan rammer det skud i? Hvad? Sidder der en der? Jo, det gør der. Jeg fik ham. Jeg er lige på respawnet. Jeg er lige rebootet. Jeg giver mig en player. Okay. Så skal vi ind og fight dem i corner. Er du klar? Ej, zipline. Ja, han ramte sig. Han er 1 HP, han er 1 HP. Han er 1 HP, ja. Han er knap 1 HP. Hvorfor bliver han ikke ramt? Han er lige ude, inden da jeg fik noget at se. What? Hvorfor rammer det der? What? Hvad er det her? Så du det der, Isco? Jeg nok ham, der var 1 HP. Jeg forstår. Hvordan kan jeg se det, jeg er live? Jeg forstår, vi... Okay, jeg forstår ikke, hvordan han ikke blev ramt. Jeg har ingen idé. Ja, det er en 91 skjold. Så han meget lidt. Jeg havde fjernet 70 hans skjold. Oh. Shotgunner du bare lige. Jamen jeg skal jo lige redde dig, ikke? For jeg synes lige, jeg havde reddet dig. Oh, du. Jeg skal lige have noget skjold. Og på de irriterende bjerge. Ja, det er altid det lorte bjerge. Ved han tøj en ting skud? What the fuck? Så du også ham, der hunting? Nej, det var bare egentlig en shotgun. Ja, jeg vil bare flække af en shotgun der. Der er fuk. Jeg har aldrig oplevet noget ram på den måde. Hvad er det, jeg har skudt en flere gun, uden vi har set det? Ja. Det har de nok. Og der er det, jeg lige synes, vi ikke skal pege fingre af nogen. Fordi han måske har glemt at skifte flighter igen. Oh my fucking god, vi har tabt en. Så... Ja. Det... Ja. Ja. Men den her glider, den er også pæn. Nok en ene. Okay, Mark, så kan den ene. Der er mere end en her endnu. Ja, yeah, herovre i... Ja, jeg kan lige gøre sådan her. Nok en ene. Den er en ene selv. Ja, de rammer ingenting, men jeg sender den ene selv. Der kom der noget. Nok der også. Bidip. Kaster eller sådan fake mig.
Den falske Jesp. Ja, den falske det, gode det, der står der. Det er Silver Jay. Jeg tror den time, der ikke er med Rester. Selv sagt, hvis den virkede, men det var bare ikke på modstanderen. Ja, jeg ville også sige, hvad fanden kunne vi reboot? Men... Ja, vi er så samtidig. Hold op. Jeg kan lige kønne, han er vild. Han rebooter og Rester samtidig. Ja. Gamer. Simpelthen. Lidt af en multitasker, faktisk. Det er ikke god sådan. Ja, jeg sidder lige her. Han har ramt på det skørt. Ej, han rammer rigtig godt. Der var bare sådan 3 chance, der kommer ind. Duk os ind! Open up! Han er laseret. Er han ikke død nu? Oh, nej. Wait, der er no way. Okay, han er 1 HP. Er det den anden der, er det ikke det? Nej, det er samme skin. Oh. Han er død. Holy shit. Og det er Kid Squad. Jeg har drumgun. Oh. Står bare op med en chili her, eller hvad? Gerne efter mig. Jeg kan vist have et launch, men det er brugt BG. Han er low her med. Der er to på dig. Ja. Men en er low. Det er min nades, der kommer. Okay. En til hvid. Den ene er 63. En knocked. Han på launch. Nice. Der er en, der dedikerede den lambo. Kan vi ikke spray den der bil? Jeg tager trucken. Åh. Oh. Nej, okay. Giver ting ind. Åh, oh, en af dem skørt, en af 5 skørt. Ja, ja, ja. Hvis man laser, der er der sprang. Sprang den. Her en har et kit. Hvordan rammer jeg 0 mennesker der? Altså, hvad foregår? Jamen, come on. Okay, de har nøffet, de har nøffet den truck her. Det er seriøst, hvad er det, jeg kigger på? Der er bare en kasse mennesker lige foran mig. Hvorfor er der så mange katte? Jeg hørte det heller ikke. Er det ikke anden gang, vi nakker et squat med katte? Jeg kan godt bruge et kill mere, så klar i min job. Fan igen. Lige sandwiched. Der er en mere end. Ja. Hvad er det, sidder han i trucken? Nej, det gør han ikke. Lad mig komme ind. Hvor er han, bruger kits? Han er cracked. Oh, he not dead. Oh, du er den sidste. What? Oh, den sidste. Oh. What the fuck? Fuck, it's going on. Der var der virkelig mange tilbage. Okay. Det var åbenbart ikke, nej. Ja, nok. Sorry.